Godt så. Jeg vil gerne gennemgå vores forsøg, som hedder alkoholers opløselighed i vand. Og til det vil jeg starte med at fortælle lidt om den teori, der ligger bag forsøget. Og det er et forsøg, der handler om opløselighed i vand, så får vi fortælle lidt om det. Og vand, det er et meget stærkt polært opløsningsmiddel, og derfor kan man nemt forvente, at stoffer, som er polære eller netop hydrofile, de er let opløselige i vand, hvorimod upolære stoffer, som er hydrofobe, de er uopløselige eller ikke særlig opløselige, eller så er de meget tungt opløselige i vand. Og vandopløseligheden, den fremmes, hvis det molekyle, der så bliver snakket om, indeholder en hydrofil gruppe, som jeg også snakker om, en vandelskende gruppe, mens en hydrofob, en vandafskyende gruppe, den modvirker den her opløselighed. Og for det forsøg vi har, så er det væsentligt at snakke om alkoholmolekyler, og alkoholmolekyler, de indeholder en hydroxygruppe, en OH-gruppe, som er en hydrofil polær gruppe, som vi snakker om, som og derfor vil eller som hvad det hedder vandelskende, kan man godt kalde den, vandopløselige. Og det her forsøg, der vil vi undersøge alkoholers blandbarhed med vand. Ja. Og til det, der er det væsentligt at snakke om en sætning, der hedder, at 4 carbonatomer med hydrofobe grupper ophæver virkning af en hydrofil gruppe. Det vil sige, at vi har nogle hydrofobe grupper og nogle hydrofile grupper, hvor de hydrofile grupper, de er vandopløselige, og de hydrofobe grupper, de er vandafskyende. Og hvis, som det bliver sagt, som jeg lige har sagt, så er 4 carbonatomer, de ophæver, eller med hydrofobe grupper, de ophæver virkning af en hydrofil gruppe. Og til det, så har jeg kommet til min hypotese. Og til vores forsøg, der vil vi jo undersøge det forskellige, eller ved hjælp af forskellige alkoholer, hvor vi tilsætter noget farve, eller vi har noget vand med noget farvestof i, som vi kalder sunset vand, fordi det er sådan lidt rødligt. Og hvor vi så tilsætter etanol, propan, butan og pentan, som er 4 forskellige alkoholer. Og det vi kan se her i mit PowerPoint, det er, at jeg har struktur, formen for de forskellige alkoholer. Og vi kan se, at etanol og propan, de har 3 carbonatomer, hvor butan og pentan har henholdsvis 4 og 5. Og som jeg lige snakker om, så ophæver 4 carbonatomer, de ophæver den her hydrofile gruppe. Og vi ved, at hvis vi blander de her alkoholer med vand, så bliver der tilsat en hydrofil gruppe, en OH-gruppe. Så derfor, ud fra den teori, jeg lige har snakket om, så tror jeg, at etanol og propan, de vil være vandopløselige, i og med at de har under 3 eller under 4, carbonatomer, hvor butan og pentan, de vil være ikke opløselige, eller hydrofobe. Ja, nu vil jeg så gå lidt til vores forsøg. Og det vi gjorde, det var, at vi havde de her 5 reagensglas, fordi vi også havde en kontrol, som jeg også kommer lige ind på lidt senere, eller lige om lidt, hvor vi så tilsatte 0,5 ml af det her sunset water, som har den her lidt rødlige farve. Og det kan vi se, det har vi gjort her, hvor vi kan se, at den første, det er vand, som vi ligesom ville have som en kontrol for at sikre, at de kunne blandes med hinanden, så der ikke skulle være nogen fejl. Og i det andet glas, der har vi etanol, og i det tredje har vi propan, og så har vi butan og pentan til sidst. Og det vi så gjorde, det var, at vi, som vi kan se her, der har vi tilsat 0,25 ml af de her forskellige alkoholer. Og her har vi gjort noget ved dem, udover at vi bare har tilsat det. Her. Og her der har vi blandet dem med nogle træpinde, hvor vi ligesom har blandet de forskellige væsker, mixet dem sammen, for at se om de kunne være vandopløselige, eller de ikke kunne være. Eller de var vandopløselige eller vandafskyende. Og vi kan se, at de 3 første, de er vandopløselige, i og med at vi kan se, at der ikke er nogen, ligesom vi kan se de 2 sidste, der kan vi se, at det er sådan, som om der er olie, og de kan ikke blande sammen. Og ja, det her så er lavet et skema af vores resultater her, hvor vi kan se ude til venstre, hvad for en alkohol det er, vi snakker om, og vi kan se mængden af carbonatomer i alkoholen, og vi kan se, om den er vandopløselig eller ikke vandopløselig ud fra vores forsøg. Og vi kan se, at de 3 første, altså
vores normale postvand og vores etan og propan, de var vandopløselige, og også butan og pentan var ikke vandopløselige. Og her kan jeg så bekræfte min hypotese om, at mængden af carbonatomer bestemmer om alkoholen kan blande eller er opløselig med vand, hvor vi så kan se, at i og med at der er 4 og 5 carbonatomer i butan og pentan, så er den ikke vandopløselig. Så derfor kan jeg bekræfte min hypotese.